Hejsa, vi er to unge drenge, der kører rundt i Rungsted, Lyngby, Hellerup og Gentofte og pudser vinduer her den kommende tid. Og ved alle let tilgængelige vinduer som det her, pudser vi traditionelt med vand og sæbe, og ved vinduer som det vi har deroppe, der pudser vi med rent vandsanlæg. Så kontakt os på vores mail eller telefonnummer. Håber at høre fra jer. Hej!